Velkommen til. Jeg vil nu gerne vise, hvordan jeg bruger ArtReach sammen med børnene. Jeg trykker på New Painting, ignorerer alle indstillinger og trykker på Done. Så kommer vi ind i brugerfladen. Det første jeg gør er og vise børnene de forskellige værktøjer. Oliemaling er den første. Oliemaling opfører sig ligesom oliemaling gør i virkeligheden, og kan blændes. Nummer 2. Vandfarven. Den kan også blændes. Så kommer vi til airbrush. Den kalder børnene graffiti. Så er der spatlen. Den kan bruges til at blande oliemalingen. Og til bare tvært nu. Så kommer vi til malerrullen. Tuben med oliemaling. Vi laver lige nogle dejlige dutter. Tager spatlen, ruder lidt sammen. Og blænder. Man kan også tage selve penslen. Her plejer jeg altid at spørge børnene, hvad er det? Og jeg har endnu ikke haft et barn, der ikke sagde, det er en blyant. En meget tynd blyant. Så kommer vi til tus nummer 1. Den er meget solid. Tus nummer 2. En farve. Kridt. Endnu en gang spørger børnene, hvad er det? Og de siger selvfølgelig viskelæder. Mange er meget imponeret over, at viskelæder kan viske oliemaling ud. Men det er jo en af fordelene ved at arbejde på en iPad og ikke i virkeligheden. Sidst, men ikke mindst, spanden. Den bruger børnene hovedsageligt til at fylde hele fladen ud. Men en af de ting, de skal lære, er, at den også kan fylde hele fladen ud. Hvis nu vi tager den gule klat herover i hjørnet, og trykker med spanden, bliver den også fyldt ud. Det er nemlig sådan, at så længe man har en hel cirkel, en hel firkant, en hel trekant, kan man altid fylde den. Godt. Jeg går ned i layers og sletter lige det hele. Her i farvehjulet kan man finde alle farver i universet. Det er i hvert fald, hvad jeg plejer at sige til børnene. Og enten trykker man med sin finger, eller trykker og kører henover, indtil man har fundet cirka den farve, man gerne vil have. Jeg kunne nu godt tænke mig at finde en rigtig smuk lysegrøn. Den var der. Så.
Og så vil jeg gerne have en gul blomst. Den skal så lige have en dut i midten. Hov. Jeg skulle egentlig have lavet et blad i samme grønne farve. Så jeg vælger pipetten. Det er den her usynlige en nede i bunden. Man kan se, den er valgt over til venstre. Og trykker på farven. Nu har jeg den samme farve igen. Og kan farve. En af de andre ret sjove idéer er nummer 3 fane, metallic. Jeg har valgt en gul, for nu skal jeg lave guld. Det blev så lige lovlig mørk guld, så lad os lige gå lidt højere op i det gule. Sådan der. Og så kunne det være, at jeg skulle have mig en sølv. Og hvad med lidt bronze? Det er altid muligt at skrue ned for metal, indtil den er helt væk. En rigtig sjov effekt er at vælge metal, og vælger vi ca. 50% spanden. Og så får man en graduerende effekt. Man bruger børnene rigtig meget. Hvis nu lige det var en fejl, det jeg lavede, så er der hernede i venstre hjørne en pil, der viser tilbage. Pilen mod højre. Jamen, så kan du gentage det, du lige lavede. Venstre for to. Metal er også ret sjovt, hvis nu man for eksempel har en tus. Det gælder om at prøve sig frem. Man kan få mange mærkelige og meget sjove effekter. Og for det meste, så finder børnene ud af det hele af sig selv. Jeg går nu tilbage i layers. Vælger mulighederne og clear layer. Nu vil jeg lave et lille billede. Normalt får børnene bare lov til at sidde og tegne for sig selv, til at starte med at prøve sig frem. Og langsomt, når de støder på vanskeligheder, eller jeg kan se, at de vil have fordel af at lære noget mere, så giver dem den information. Du skal ikke give børnene dem alle sammen fra starten, for de glemmer dem alligevel. Hvis vi nu siger, at jeg var i gang med at tegne den der smukke, smukke, smukke blomst. Zip, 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 zip. Endnu en gang. Pipetten. Så skal jeg lige huske at vælge det rigtige værktøj. Det er en af de ting, børnene glemmer mest. Så laver jeg lige en meget smuk lille blomst. Sådan der. Hvis nu jeg gerne ville have en mark, men jeg vil ikke sidde og tegne oven på min blomst, så trykker jeg på layers. Hernede har man mulighed for at lave ufattelig mange lag. Den, der er grøn, er den, der er valgt. For nemheds skyld trykker jeg lige på no name. På først blomsten og giver den et navn. Og så no name. Og siger, at den her, det er en mark. Jeg vil gerne have marken bagved
Så jeg holder og hiver. Zip. Det er så nogle gange lidt at sagt gjort. Kom så. Der. Læg mærke til trekanten. Og placer den bagved. For at sikre, at jeg ikke kommer til at tegne på blomsten, så trykker jeg lige her til højre og låser den. Jeg kunne også fuldstændig gemme den ved at trykke på øjet, men det har jeg ikke behov for lige nu. Men jeg har valgt marken, og den indikerede grøn. Så skal vi have en mark. Nu kommer panelerne i vejen, så jeg trykker på bagpanelet, og jeg trykker på 1000. Og for at skabe bedre overblik, jamen så zoomer jeg det lige ud, to fingre på, og knip sammen. Husk at lave en lukket flade. Tag spanden. Du skal lige lave lidt sjov med den. Og sådan der. Så har jeg en smuk, smuk mark. Eller noget. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig en blå himmel. Den har jeg ikke lyst til at lave på samme lag som marken, så jeg laver et nyt lag. Giver den et navn. Himmel. Hiver. Plop. Vælger min farve. Og jeg fjerner metal. Sådan. Nu har jeg baggrund, mellemgrund og forgrund. Jeg gemmer. Meget vigtig detalje. Og så to klik på papiret, på iPad'en. Med to fingre, og så går den tilbage til 100%. Hvis nu du gerne vil lave en detalje, så kan du zoome ind helt til 800%. To fingre på, som du trækker fra hinanden. Sådan der. To fingre på. Tilbage til 100%. Spanden kan du ikke gøre større eller mindre. Men det kan du med alle de andre. Man kan ikke se den store forskel på blyanten. Men alle de andre er der radikal forskel på, hvor stor procent du har valgt. Tre fingre på iPad'en opad. Og den stiger helt til 100%. Typ. Jeg laver lige noget græs foran. Ej, det blev for stort. Jeg trykker tilbage. Tre fingre på, nedad. Nu kan jeg gå helt ned til 0%, men det har jeg ikke brug for. Så. Hvis det er svært at ramme med tre fingre, og det kan det altså godt være, er der de her små tandhjul nede i venstre hjørne. Der kan man vælge size. Jeg anbefaler ikke at begynde at rode med nogle af de andre muligheder. Ikke med børnene. Hvis du har behov for det, så må du meget gerne, men lad være med at give dem så mange informationer, for at de rent faktisk har brug for det. Det var en kort introduktion til, hvordan jeg viser ArtRage til børnene.
Senere vil jeg komme med en dybere introduktion til, hvordan man kan bruge programmet. Og jeg vil også lægge de andre opgaver, som jeg laver med børnene, op som videotutorial. Tak for den her gang.